Hej alle sammen. Hvor jeg er glad for, at der faktisk er nogen, der kigger med. Det er middagstid, og ja, jeg er blevet lidt raskløs af alt det her corona. Så jeg synes bare, det er fedt, at det er nogen, der kigger med. Jeg har lige siddet og været kreativ med noget jungledesign. Nu må vi se, om jeg har sat den rigtigt. Jeg har simpelthen lavet det her, som jeg tænkte, at vi skulle gå igennem. Så jeg tænkte bare, at det kunne være meget sjovt. Det er sådan lidt min idé i dag. Som jeg sagde i går, nej i forårs, da jeg gik live, så må jeg have mig undskyld, men nogle gange bliver jeg nødt til at kigge sådan her, og det er simpelthen for at tjekke, at min forbindelse den kører. Fordi den er lidt ustabil. Men det jeg også lige havde tænkt mig, at jeg ville vise jer hurtigt, det var, hvordan jeg rent faktisk lige gjorde en tip klar. Sådan at I også kunne se det. Og jeg må endelig gerne stille spørgsmål, hvis altså jeg kan se noget. Jo, det kom der. Hej Heidi! Og hej Inge Marie, det er så dejligt, I også kigger med, og det handler om, at jeg skal lave jungle designs i dag. Jeg skal lave sådan nogle fancy nogen her i dag. Og det er altså gået lidt hurtigt med at gå live i dag, så jeg kan se, at jeg har glemt at få fjernet mit autofokus. Så jeg håber, at I kan følge med alligevel. Men jeg vil lige vise jer, hvordan jeg forbereder en tip. Og jeg har bare sådan en ganske almindelig en her, jeg køber fra eBay. Og så er der som regel altid sådan nogle snipser herude. Ej, det er godt nok irriterende. Kan jeg gøre noget ved det her nu? Sorry. To sekunder. Fordi det her, det bliver I træt af i længden. Vi gør lige sådan her. Sådan. Anvender OK. Så kører den. Så må vi lige se, hvordan det går, når vi kommer til siden. Men jeg håber, sorry, undskyld alle sammen. Hej Maj-Brit, også dejligt, du er med. Men se her, vi tager sådan en tip her, og så kan I godt se, der er sådan lidt, nu prøver vi lige at se her. Hvis vi gør sådan her. Ej, det bliver jeg også nødt til at gøre her. Ej, undskyld, sorry, 2 sekunder. Det er det der med, når man går live, sådan lidt meget vel spontant. Så går det sådan her. Det er skide godt. Hvorfor? Det er pis godt det her. Nå, vi starter lige på en ny her. Og så fokuserer vi lige. Ja. Sådan, så er vi kørende, tror jeg. Undskyld alle sammen. Jeg håber, I kan leve med det. Se, når man har en tip, så er der altid sådan en lille splip herude. Og den tager jeg altså bare lige en buffer. Og så filer jeg bare lige rundt her. Så. Nu viser jeg altså lige sådan her. Okay. Så jeg kører den bare lige hele vejen rundt om tippen. Så. Så er den snip væk, og så udjævner jeg den lige her. Det er egentlig sådan, jeg bare lige forbereder en tip. Og nu skal I endelig bare stille spørgsmål. Men i dag der havde jeg tænkt mig, at vi lige skulle lave et hurtigt jungledesign. Og at jeg ville vise jer, hvordan jeg fader. Med Creative Play. Fordi det er dem, jeg har brugt til de her designs. Ej, hvor er jeg bare mega godt forberedt i dag, hva? Det er pis godt. Så kører det. Så kan jeg også se, når jeg ikke er forberedt, hvordan det så går. Sådan. Så har vi en tip, der er klar. Ja, vi skifter herned. Se, vi skal lave dem, en af dem her, tænker jeg. Og jeg synes faktisk, at den her den blev ret fed, fordi den blev sådan en grøn, orange, gul-agtig noget inde i midten. Så jeg tænker, at vi tager og laver den.
Det er de her farver, vi skal bruge i dag. Som baggrund. Creative Clay er mit all-time favorite, når man skal fade farver. Det er pis godt. Sorry mit sprog, men det virker bare, og jeg skal nok prøve at guide jer igennem, hvordan jeg gør det. I må love mig, at I stiller spørgsmål, og I må love mig at sige, hvis det går for stærkt, fordi så stopper jeg. Ja. Går vi herned. Se. Sådan. Vi tager alle tre farver på tippen først. Og gør sådan her. Ja, se. Nu er jeg lige lidt for hjertig igen. Sådan der. Så lægger vi den grønne først. Og så lægger vi den gule. Og det her, det behøver I altså ikke at lægge præcis eller noget som helst. Det skal I bare sådan lige lægge, som I nu lige selv synes. Og se, nu har jeg jo så fået noget på, hvad hedder den, orange pensel, så den tør jeg lige af, for at den ikke kommer med ind, ned i flasken. Altså, der kommer noget gult med ned i flasken igen. Sådan. Majbrit, i forhold til almindelig polish og sådan noget, det tænker jeg også godt, du kan bruge. Det er bare fordi, i forhold til... I forhold til buttercreams og color gels, buttercreams og color gels kan godt være lidt sværere, hvor det her, det fader lidt mere hurtigere sammen, så det går lidt hurtigere. Det er derfor, jeg synes, det er pisse nice. Sorry, mit sprog. Min mand, han har sagt, at jeg skal lære at tale ordentligt, men det er som om, det ikke rigtig fungerer. Se, så har jeg som regel altid en wipe liggende hos mig. Så hvis man har noget overskydende på penslen, så tørrer man det af på den pensel, du nu lige vælger at bruge. Og det tørrer man godt af. Hej, Lene! Og så kører I bare farverne ind i hinanden. Og så kører I fra side til side. Kan I se det? Nu begynder vi at få fadet. Så. Kan I se? Jeg skal nok være ops på at være inde i billedet. Det lover jeg. Og hvis jeg ikke er, så siger I del mig til. Og nogle gange så kører jeg altså lige af, fordi når jeg så lige har lidt for meget maling på penslen. Og se, så vil jeg egentlig gerne lige have lidt orange herude mere. Så der kører jeg lige lidt mere på. Og så kører vi igen, og igen, og igen, og igen. Se lige, hvor nemt det var. Det tog jo ingen tid. Og så hærder vi. I stiller spørgsmål. Og fakta er, at nu gør jeg bare det her den ene gang, fordi jeg synes, der er nok maling på. Men man kan gøre det flere omgange, hvis man synes, at den skal have lidt mere. Så hvis man ikke er så sikker på det, så kan man lade være med at putte så meget maling på, og så kan man køre det sådan lidt i nogle tips, tænker jeg. Ja. Og så tænkte jeg, at det var den her, jeg ville lave sammen med jer. Men altså, vi kan også lave den her. Hvad stemmer I for? Det er en, og det er to. Er I på en eller to? Hej Karina, nej, det er altså ikke lige med i min plan i den her omgang. Det var egentlig bare lige hurtigt, fordi jeg fik lavet dem her. Men hvis det er, så ved jeg også, at Fie har lavet en live, hvor jeg gør det på nøjagtig samme måde, så du kan også gå ind og kigge dem. Men jeg vil rigtig gerne lave en live på et andet tidspunkt med det. Så har jeg faktisk en her. Okay, Heidi, hun stemmer på begge to, Lene stemmer på begge to, og... Okay, I stemmer begge to på begge to, men altså fakta er, at det er jeg sgu ikke sikker på, at der er tid til, for jeg ved, at der er nogle af mine skønne kollegaer ved ICG, der også går live klokken 1. Jeg mener, det er med noget udpleje eller noget voks.
Det er jeg ikke lige helt sikker på. Ja. Inge Marie Creative Play, det er ikke en soap-off, så den skal file sig. Den er ikke så god til at skulle mærke. Men altså, så kan man jo gøre det, at man lægger Jimmy Gel nedunder. Og så kan du godt. Fordi Jimmy Gel er en soap-off. Så. Det er sådan lidt, hvad I til, tænker. Nå, vi... jeg tror, der er mest stemning for nummer 2, så det bliver den. Så laver vi det bare med en anden baggrund. Og Karina, ja, hvis det er en af de andre coronadage her, så tænker jeg, at det kan vi sagtens finde ud af. Det tænker jeg godt, at vi kan. Og se, nu mangler jeg den her. Så til designet. Der bruger jeg primary black. Og fakta er, at den der har jeg så lavet i mat. Ved du hvad, den tager vi lige og putter en blank topcoat på. Så. Og grunden til, at jeg putter topcoat på nu, det er fordi, at jeg vil lave gelpainten, sådan at den er shiny, og man behøver ikke på gelpaint at have topcoat på. Så derfor så putter jeg en topcoat på nedunder. Mm-hmm. Inge Marie, hvis du vil bruge Jimmy Gel først, så laver du så prepper du neglen, tørprepper den og putter en tag på, og så putter du et tyndt lag af Jimmy Gel på naturneglen. Og så kan du egentlig putte alle color gels, glitter gels, gel polish, non-soak off på naturneglen. Og så er det egentlig bare farven, du skal file af, og så er Jimmy Gel, den kan soakes af. Men når du har puttet tag på og sådan noget, så tager det altså cirka 20-30 minutter at soak det af. Så. Ja, det skulle lige have med i minde. Jeg håber, det var svar nok. Se, så har jeg topcoat på her. Og... så tager jeg min primary black. Hvor fint er. Og så tager jeg min D3, som jeg altid bruger. Total yndlings, og jeg har klippet den til, som jeg altid har vist jer, at jeg gør. Og så starter jeg med at lave bladdelen. Fordi så har jeg ligesom den som udgangspunkt. Og der tager vi bare en god dråbe op på penslen, og så trækker vi det egentlig bare. Sådan. Så har vi den. Og i det her step, der hærder jeg ikke. Og det er fordi, jeg gerne vil have bladene til at fade ind med grenen. Så. Nu skal vi lave blade. Så tager vi sådan en god hule her på penslen. Ej, jeg kan godt se, det er sgu lidt... sløret. Skal jeg lige hurtigt gøre noget ved det? Undskyld. Det var det ikke bedre. Sådan der, så kan I se noget igen. Så kører vi. Det var vist lidt bedre. Se, vi laver sådan, og så putter vi en god kugle op på penslen. Og så lægger vi den der, hvor vi egentlig bare vil have starten af bladet. Og så trækker vi sådan en lille stribe ind. Så har vi et blad. Og så gør det ikke noget, at man laver de der blade sådan lidt større og lidt tykkere. Fordi det giver bare sådan lidt... det der træ-look-effekt-agtigt noget. Og så kører man ellers bare bladene hele vejen op. Og så skifter vi lige side. Og det er rent skær, fordi at jeg faktisk gerne vil have, at de nederste blade, de fader sådan lidt mere ud. Fordi I ved godt, med gelpaint, der har det lidt en tendens. En lille bitte my til at flyde ud. Det er ikke ret meget, men så flyder det bare lige en lille smule. Og det vil jeg gerne,
fordi det giver ligesom en fed effekt. Se, så får jeg bare bladene på den her måde, og I stiller altså endelig bare spørgsmål. Hit me. Så skal jeg gerne prøve at svare jer. Se, så kører man bare bladene sådan her. Og så skifter jeg egentlig bare fra side til side. Og husk på, som jeg altid siger til jer, der er ingenting, der skal være perfekt i den her verden. Og blade er heller ikke perfekte, så... Kan I se det? Og det giver nemlig den der fade, jeg har lavet, det giver lidt det der fede jungle design, synes jeg. Og så når man kombinerer både det ene og det andet look, så giver det bare... Ja. Det sad jeg lige og legede med her i formiddag, så tænkte jeg, ej, det bliver jeg nødt til at lave for jer. Vi drejer lige igen. Sorry. Og så laver vi lige et lille bitte blad. Og et lille mere. Hvor er I søde? Nej, altså, I skal bare spørge. Men hvor er det dejligt, at I sluger det til jer. Og at I kan lide det. Det er jeg så glad for at se. Så er det lige spidsen, vi skal lave. Og der gør jeg egentlig bare det samme. Og så trækker jeg bare lige den sidste ud. Så har vi den. Er I med? Så her er jeg. Og hvis I husker ret, så har jeg fortalt det flere gange før, men jeg fortæller det gerne igen. Gel paint kan både være mat og blank uden topcoat. For at den er mat, skal den kun have 1 minut. For at den er blank, så skal den have 2 minutter. Hvis I kun giver den 1 minut, så har den stadig stikkelæger, hvilket betyder, at I vil kunne sætte... hvad hedder det? Noget kronepulver eller noget glitter eller et eller andet ned i. Hvis I vil have folie i den, så skal I kun give den 30 sekunder. Det er bare lige sådan et lille pro-tip. Så 2 minutter, hvis I ønsker den blank. Og 1 minut, hvis I skal have den mat. Og hvis I skal have den mat, så skal I lige fjerne stikkelæger. Tip top og dollar. Var jeg glad for, at I kan lide det her. Det var altså et mega hurtigt design, jeg lige fik en idé på. Så fedt. Ja, det har du sgu nok ret i, Helene. Det kunne være mega fedt med noget sugaring effekt på denne her. Ej, det må jeg prøve. Inge-Marie, altså den sorte kan sagtens være Blackpool fra Shellac. Mit problem er bare, at Shellac er meget tyndt flydende kontra gel paint. Så det vil sige, at når du laver noget, så skal du hærde imellem hvert step. Der kan du ikke bare lave det hele på én gang og så hærde, fordi ellers så flyder det ud. Så jeg vil altså klart anbefale dig, at du bruger, og hvis du bruger Shellac, så skal det også have en topcoat. Jeg vil klart anbefale dig, hvis du bruger det, så brug gel paint, hvis du kan. Håber det er nok svar på dit spørgsmål, og ellers så stiller vi igen. Nu skal vi til at lave dem her finurlige fise her, og de er altså super nemme. Der gør du egentlig bare det samme. Tag en god dråbe op på din pensel, sådan her, og så lægger vi den egentlig bare, og så kører vi bare sådan rimelig ukurant. Og få det sådan lige til at se lidt læks ud. Så kører vi lige ned der. Skal lige holde styrtiden. Så. Og så gør vi det igen. En dråbe op. Og så bølger man egentlig bare sådan lidt penslen. Kan I se? Det giver det faktisk en mega god effekt. Og hvis man så lige vil have den lidt mere spids, så trækker man den bare lige sådan ud. Og så tager vi en dråbe op. Hej, Mette.
håber jeg udtaler dit navn rigtigt. Så. Så har vi dem. Og så skal vi have en ned her. Det er så nemt det her. Og det er egentlig kun et værktøj, I sådan skal tænke på, I skal bruge. Så. Så har vi dem. Er I med? Og så bare lige for at lave sammenhængen i de her to, så kører jeg lige... Så! Super nemt. Mega genialt. Altså, som jeg siger til jer, D3, det er bare min yndlings. Hej Susanne, dejligt, du også kigger med. Altså, som jeg sagde i starten, det er ret spontant, at jeg egentlig bare er gået live. Jeg sad og lavede det her, og synes, det var mega sjovt at sidde og lave, og så tog det faktisk næsten ingen tid. Så, ja. Så tænkte, det kunne være lidt sjovt. Se, så for at det lige går lidt hurtigere, for at vi ikke skal vente på det, så har jeg altså ikke lige givet det 2 minutter endnu. Jeg har bare lige pre-hærdet. Yes. Og... Så skal jeg lige have... Ja. Den er der. Så. Så tager jeg mit dotting tool. 3. Og lader det elegant. Og så dypper jeg bare ned. Og det er faktisk kun den, jeg bruger. Fordi så er det et spørgsmål om, at jeg laver nogle forskellige tryk. Hvis I lægger mærke til, så laver jeg forskellige størrelse prikker. Hej Jenny. Og så kører vi ellers bare. Så laver jeg egentlig bare, og det er et spørgsmål om, hvis du vil lave store prikker, så trykker du meget. Hvis du vil lave små prikker, så trykker du ikke ret meget. Og så gør man bare sådan her. Og så gør vi det bare hele vejen op. Så vil jeg gerne lige have en stor en der. Og så er det et spørgsmål om, at tingene skal ikke ligge helt præcis. Fordi hvis de gør det, så får de ikke denne her ulige effekt, eller hvad man siger, jeg ved ikke, hvad man kalder sådan noget. Så derfor er det ret vigtigt, at de kigger på. Ja, lige præcis, Susanne. Det skulle gerne være et jungledesign, det her. Så det skulle gerne være sådan noget animal, jungle, et eller andet noget combination design. Se, så ser den sådan her ud. Og så her der. Ja, og jeg synes jo bare... Altså, jeg skal helt klart lige arbejde videre med nogle flere designs af det her i dag. Men man kan jo, altså, man kunne jo også godt bruge hvid. Nu har jeg bare brugt sort, fordi jeg synes, det var mega fedt. Man kan bruge sådan lidt af hver, hvad man har lyst til. I kan også bruge nogle andre baggrundsfarver, end dem, jeg har brugt. På den ene, hvis I kigger her, så har jeg faktisk mat baggrund. Og her har jeg blank baggrund. Så det er egentlig kun fantasien, der siger det. Og som Helene, hun skriver, Rumble in the Jungle. Yay! Hvor er det godt, I kan lide det, og hvor er jeg glad for, at I kigger med, altså. Og det var bare rimelig spontant. Så har vi designet her. Og der kan I se, egentlig så har jeg faktisk bare lavet denne her. Med gul og orange. Men her der har jeg både brugt orange, gul og grøn. Så. Og man kan drysse glimmer i det, nemlig rigtigt, Helene. Og hvor er det fedt, at man så lige kan bruge tiden, når børnene alligevel sidder og bliver underholdt.
til at være sammen med mig. Det er jeg så glad for. Det gør mig så glad. Det var faktisk bare det, jeg ville vise jer. Husk på, det er kun fantasien, der sætter grænser for, hvad man har af idéer. Og som jeg plejer at sige, hvis I nu får lavet noget af alt det, jeg laver, så tag mig gerne, fordi jeg vil rigtig gerne se det, I får lavet. Jeg synes, det er så fedt at se, at I bliver inspireret af det, jeg laver. Og jeg synes, det er så fedt at se, hvor gode I også er. Så, ja, tag mig endelig, hvis det er. Og hvis I ikke vil lægge det op offentligt, så må I også godt sende det til mig, så jeg kan se det. Ja. Og hvad skriver Helene? Eller en sort baggrund og hvid gelpainter for alt. Ja, det kunne også være nice. Det er heller ikke nogen dårlig kombination. Men det var mit jungle show for i dag. Jeg håber, I har det godt, og I passer på hinanden. Vi ses snart igen. Hej hej.